Goddag. Goddag. Og tak fordi, at I ville se mig heroppe. Og også tak fordi, at I har taget jer så pænt af mig. Vi har været nede på teatercaféen, og... og vi fik også en cognac, så nu må vi se, hvordan det går. Men, vi kommer lidt for sent, ikke? Og det gjorde vi også på skolen, fordi der var strækket i København. Men det er ikke så galt, det her. Nu havde jeg et problem på skolen med, at jeg synes selv, det varede for længe. Det var en halvanden time, så jeg vil sige, at hvis I synes, at nu kan I ikke holde det ud mere, så må vi godt stoppe for hver, det er nogle projekter. Men jeg vil godt lige sige, for ligesom I kan få et billede af, hvad det er, jeg vil prøve at vise og fortælle. Det skete sådan, det skete i de dage, som det hedder, ikke? At i forsommeren 91, der blev jeg ringet op af formanden for kunstnernes efterårsudstilling på Charlottenborgs udstillingsbygning, og han spurgte mig, om jeg ville afholde en retrospektiv udstilling. Det var der sgu aldrig nogen, der havde spurgt mig om før. Og så jeg sagde ja, det vil jeg da gerne. Og da jeg så lagde røret, så tænkte jeg, hvad fanden har du nu sagt ja til? Og det viste sig jo også, at det var et meget stort arbejde at dykke ned i. For det drejer sig i virkeligheden om, ja, det er rigtigt, det drejer sig om 40 års virke i faget. Og det var også en spændende oplevelse at dykke ned i de der, langt tilbage, hiver man projekter frem og husker, nå ja, det var dengang, og navnlig de lange nætter med konkurrencerne, hvor man diskuterede og måske skændtes og arbejdede, og det var jo 3 døgn nogle gange, kunne jeg huske nu. Og det var spændende. Og denne udstilling har nu været vist på Charlottenborg og været rundt i landet, det var jeg jo forfærdelig glad for, og endte så igen her i efteråret på Gammel Dok i København. Så det var morsomt for mig og pludselig for alt det der frem. Og det jeg vil prøve på at gøre nu for jer, det er det, at jeg pillede nogle projekter ud og af denne udstilling. Og så vil jeg prøve at vise jer og vise jer billeder først og fremmest, ikke? Fordi, altså, jeg er ikke verdensmester i lysbilledet, for der er altid noget med det andet lysbillede, end det, man taler om og sådan noget. Det er ikke det, jeg har prøvet så mange gange, og derfor vil jeg nok måske anbefale, at man måske mere bruger øjnene. Man må også godt bruge ørerne lidt. Det kunne jo være, at jeg sagde noget, som I synes var værd at høre på. Altså det der med, at det er så længe siden, at det kender alle, der bliver ældre, det kan man ikke forstå. Det er helt banalt, det kan man ikke. Herregud, det var jo lige for ikke ret længe siden, at man sad og tegnede den konkurrence. Og det fik mig til at tænke på, hvorfor, hvad er det, der gør, at man vælger at blive arkitekt? Jeg har egentlig ikke tænkt over det før, men da jeg skulle lave det her, så tænkte jeg, kom jeg ind på det af en eller anden grund? Og det kan der være mange grunde. Vi har en skæg historie om Jørn Utzon. Den er sikkert ikke helt rigtig, men det gør ikke noget, for den er god. Og så skal I have den. Jo, den går på, at Jørn Utzon, han blev student, og så skulle han jo finde på noget at lave. Det skal man jo, når man er blevet student. Og så fandt han ud af, at han ville være søofficer. Det er jo også hederligt og godt arbejde. Nærmest der ikke bliver krig. Og så gik han hen af vejen og hen til søofficerskolen, og så mødte han en god kammerat, og så snakkede de sammen, så gik de ind og drak en øl, og så, da de så skulle, var færdige, og så skulle rejse, så siger Utzon til ham vennen, hvor skal du hen? Ja, jeg skal hen på arkitektskole og melde mig til,
Og så hedder det, at Jørgen Utzon sagde, jeg tror sgu, jeg går med. Og det kom der altså en Sydney-opera ud af. Sådan kan det gå. Jeg er ikke nær så morsom. Det er ikke. Det er ret kedeligt med mig. Fordi jeg har altid af ganske uforklarlige grunde, og det gælder for langt før min skoletid, har jeg ville være arkitekt. Min slægt har været forstmænd i lige linje, altså min fars slægt har været forstmænd i lige linje fra 1740. Det er da noget. Og da jeg så kommer som nummer først en pige, og så en pige, så kommer han endelig forstmanden, ikke? Så var det sådan lidt. Men og vi har aldrig haft, altså, der har aldrig været kunstnere eller arkitekter i familien eller i omgangskredsen. Det er lidt af sådan et mysterium. Men jeg kan ikke lade være at fortælle om det, og nærmest fordi jeg kom til at tænke på det. Det har også noget at gøre med, hvad er det for noget. Men jeg kan huske, og det kan jeg huske, for man kan godt huske fra man er 4-5 år gammel, hvordan kan man blive forelsket? Det kan jeg også huske, at jeg blev. Men jeg kan huske, at jeg var meget optaget af huse, som lille dreng. Vi boede i sådan en villakvarter, og radius er jo ikke så stor, men jeg gik rundt, så langt jeg nu måtte gå, og kendte disse huse. Når jeg siger kendte, så er det fordi, det jeg mener. Jeg kendte dem mere som en slags væsner, sådan, altså nogen med forskellige karakteregenskaber, altså. Nogle var indadvendte, nogle var bedrøvede, nogle var hovne, nogle var aggressive. Og så var der nogle, der var direkte onde og uhyggelige, det kan jeg godt huske. Men der var også nogen, der var venlige og glade. Og det, sådan har jeg det stadigvæk med huse, at det er landet med, at det er sådan lidt også nogle personer. Og så kan jeg synes om det, hvad jeg vil, men det fortæller måske lidt om min indgangs vinkel til at arbejde med huse og med bygninger. Jeg var aldrig i tvivl. I skolen kunne de, når de spurgte i klassen, hvad vil du være? Så sagde jeg bare sådan, jeg skal være arkitekt, sagde jeg. Så ikke så meget, ikke? Så det gik sin slagende gang, og jeg blev mursvend efter skolen og konstruktør, og så på Kunstakademiet. Og det var ideen med det hele. Jeg var arkitektskolen, og der fik jeg afgang i 1950. Og jeg kom i studietiden hos Arne Jarsen på tegnestuen der. Der var jeg i 4-5 år. Og det var jeg. Og det var godt, altså det var barskt. Han var en mærkelig mand. En værre brutal støder. Og så samtidig en fin følsom kunstner. Ikke? Men det var hårdt. Og man lærte så meget. Og man lærte navnet at blive ved. Ikke holde op. Før det var i orden. Altså vi ved, ikke? Han brød os ikke om, at vi skulle have løn, men vi skulle blive ved, ikke? Og det var en god skole. Så var det egen tegnestue allerede fra 55, hvor jeg var i kompagni med Max Bry, som I måske ikke kender, men nogen kender Jørgen Selger, som er præsident for Akademirådet, og så Henning Larsen, som I, i hvert fald kender fra Trondhjem. Vi dannede sådan et skrabt hold der, hvor vi støvsugede hele konkurrenceinstitutionen og vandt en forfærdelig masse præmier. Og det var sgu skæg og pragtfuld, og det var døgndrift, og det var og der var jo det særlige, at dengang, altså i 50'erne, 60'erne lige efter krigen, da man vandt en konkurrence og var til præmieoverrækning, så sagde borgmesteren, når det var færdigt, så gå lige med op på kontoret. Og så gik byggeriet i gang. Så vi fik meget at lave. Vi kom altså som unge, flyvende start, fik noget at lave. Og det er jo ikke nu. Sådan er det ikke nu. Og det var jo en pragtfuld start for os, at vi anede ikke en kæft om, hvordan man skulle drive firma, men det skulle vi jo, og så kunne vi. Det var meget, meget privilegeret, ikke? Så gældes vores veje på. Så begyndte vi at slå hinanden over fingrene, jeg synes, og så skiltes vi. Henning jo første gang, da han jo vandt Stockholm Universitet. Og skiltes efterhånden, og jeg var i mange år alene.
Og nu har jeg fået en forborgs en yngre kompagnon, og så har jeg måttet bøje mig for tidens krav og blevet et aktieselskab. Og jeg ved, det er en hemmelighed, men jeg er også blevet direktør. Ja, jeg vil ikke tænke mig, jeg skulle være. Nu vil jeg vise, altså det er ud af denne udstilling, jeg tager nu, det har jeg fortalt. Og så vil jeg vise nogle billeder af huse, som jeg alle sammen synes, jeg ligesom har haft et lidt nært. Ja, det har jeg sgu til alt, hvad jeg laver, men måske særligt. Og det kan godt være, at det virkelig ikke er kaleidoskopisk for jer, fordi det er mange huse, og de er meget, og måske, de er forskellige af det, for to måder. De er forskellige af det i funktion. Det er mange forskellige slags huse, I har lavet. Og så er de også forskellige i arkitektonisk, umiddelbart forskellige arkitektonisk udtrykform. Altså for mig er der en sammenhæng, men det er jo ikke sikkert, at I kan se det. Altså jeg har... Det er hver gang, jeg begynder på projekt, så begynder jeg helt straight. Jeg begynder fra nul. Alt, hvad jeg lavede tidligere, kender ikke noget til. Altså et stykke stort, hvidt papir. Er der noget herligere? Stort, hvidt, der er ingenting på det. Jeg skal lave et hus. Hvordan tegner man nu det hus? Det er sådan ligesom det. Der måske lige er vigtigt at sige, jeg skal ikke tale for meget om mig selv, men det er måske noget med at gøre. Jeg har aldrig interesseret mig for stil og stilarter. Det mener jeg ikke er sandhed. Nogen kan gøre det, arkitekter. Jeg har aldrig interesseret mig for stil eller stilarter. En af de danske arkitekter, som jeg altid har beundret mest, eller set op til, det er Mogens Lassen. Jeg ved ikke, hvor mange... Ja, der kender, men han er død for et par år siden, og der er udgivet en bog på nylig om ham, som jeg ikke kan lade være at anbefale, fordi det er sådan en smuk bog, og den er så mange steder, hvor man ligesom går helt ned i stoffet, helt ned, hvor huden er tynd, ikke? Så jeg har så meget glæde af at læse den. Han siger om det der... med stil, og den har jeg været så glad for. Nu skal jeg prøve at sige det på norsk, for det er faktisk en vittighed, men da jeg sagde den i formiddags for eleverne, så forstod de det slet ikke. Ja, det må jeg håbe, at I kan grine. Han siger, citat, stil. Jeg tænker aldrig på stil. Hvad er det for noget? Sikkert noget overfladisk noget. Nu siger man post moderne. Nå, men jeg er heldigvis ordblind. Hvad det? Det er forstået. Ordblind. Er den? For ellers er der ingen vittighed. Altså, han siger, nå, jeg er heldigvis ordblind, så jeg kan være ligeglad. Og det er... Altså, arkitekter som Mogens Lassen, som ikke har lavet så meget, men har kunnet gå i dybden med tingene. På en helt anden måde, jeg har kunnet, fordi det er firma og alt det der. Og arkitekter som Levevejens. Og også må jeg lov at tage jeres egen svære fin med, som jeg har forundret i mange år, som ligesom ikke gør så meget med at gå ned i tingene. Det har betydet meget for mig. Og det er jo det. Og så skal vi se billeder. Det ser vi allerede. Og så er det pinden. Se... Det her, det er fra 1953, og det er et guldmedaljeprojekt, altså det har man jo på akademiet på arkitektskolen, at man altid har haft en guldmedalje, det er mange hundrede år gammel, og det er klart som ung menneske, at det er spændende at prøve kræfter, der bliver så stille. Den her opgave var at lave nogle højhuse ude i et område, nordvest for København, det hedder Høje Gladsaxe, og der ligger faktisk nu, efter, det var lang tid efter, at det projekt var lavet, ligger der en stor højhusbebyggelse. Og det er en bebyggelse, nu er det et hus, men der lå en 6-7 huse i sådan en klønge og sådan. Det var meget pænt. Ved den udstilling, jeg lavede, der havde jeg lavet en
en kort beskrivelse til hver projekt, og så havde jeg begyndt med en lille sentens, og det var noget, jeg gennem årene havde skrevet op i en lille bog. Min lille sort bog. Sådan en ting, som jeg synes kunne sige noget. Det er ikke, jeg siger ikke, det er mægtigt begavet eller særligt, men for mig var det noget, som... Og da jeg skulle lave udstillingen, så tog jeg dem frem og sagde, jamen, det der, det synes jeg stadigvæk, og det kan bruges til det projekt, og det kan bruges til... Og derfor læser jeg op, hvad jeg på udstillingen ligesom indledte de enkelte projekter med. Og i det her projekt, som er højhusbebyggelse, der skriver jeg, når du bygger højere end træerne rækker, overskridende trægrænsen, og trægrænsen, det er ikke den her i Norge, det er, når man i Danmark kan se ud over træerne, i stedet for at se ind i dem. Et meget stor forskel fra, at du kigger ind i et træ, og du kigger henover. Det kalder jeg trægrænsen. Så byg en bjergby med gader, pladser, haverum og boliger, hvorfra menneskene ikke ser ind i det nære, men hvor du endelig landskab bliver en del af dagligdagen. Det her projekt er så åbenbart en barn af sin tid. For vi, der fik afgang fra arkitektskolen i begyndelsen af 50-tallet, vi var også sammenlignet med dem, der får afgang nu. Vi var jo privilegerede. Krigen og befrielsen lå bag os. Nu kunne det kun gå fremad og opad. Og mulighederne synes uden grænser. Optimismen, det lyse, det lette, den dristige konstruktion, som jeg nok skal fortælle jer om, interessen for det enkelte menneskes frihed og udfoldelsesmuligheder, endende i gåseøjne, den totale fleksibilitet, som jo vi var så optaget af dengang. Så tager vi det næste. Hvis jeg banker, er det så godt? Det er det projekt fra guldmedaljen. Og ideen er ganske kort, at man altså... Forneden havde man sådan en kage med fællesrummer. Så når jeg skal nok lade være at gå i detaljer. For det principielle var, at man altså rejste nogle søjler op igennem. Det er dem, man ser i planen der. Det er ikke nogen rigtige planer, for det... Den skal I ikke kigge på, men konstruktionen er der. Altså man rejste nogle søjler op der, så støbte man nogle plader nede på jorden, og dem hejste man så op, den ene efter den anden. Så man byggede huset nedefra. Det var jo mægtigt avanceret, ikke? Og når man så havde fået så efterhånden, så hængte man dem op på nogle udvendige vejer. Og det kan man altså se på gavlen der, det er dem, der er der. Men ideen er, måske lidt banal og lidt for enkelt, men alligevel smukt, at man hejser nogle byggegrunde op. Altså sådan en plade var en byggegrund. Og på den kunne du bygge frit, stort set, for der var nogle systemer for afløb. Og der byggede man så boliger og haver, og der var en adgangsvej. Og for enden var der store altaner ud, hvor der var fælles altaner. Og derved ville altså, man kunne, når man byggede huset, lave nogle boliger, som nu var sådan, som man havde brug for det i 53. Og de var også sådan, så facaderne var meget forskellige, fordi der kunne være store eller mindre uderum og altaner. Og når så tiden gik, så var jo vores tanke, at så skulle vi bygge nogle huse, som så kunne tilpasse sig, og så kunne man bare lave det om, ikke? Det lyder som et fremtidshus, der er 40 år gammelt, ikke? Sådan har man det lidt med det. Når man så, og så tror jeg, vi skal tage det næste billede. Det er sådan en facade, den viser jo... Altså, ligesom udstråler ideen. Man har disse planer, hvor man kunne bygge på. Og så har man disse vejer som ophæng. Og det vil sige, at man virkelig har en klar form.
en kubisk form, der altså er bestemt af pladen, og så disse meget tynde vejer. Og det gav en orden. Og bag denne orden, der kunne der ske så meget, uden at det berod, uden at det blev uskyndt. Men man havde altså den ja, det er klart, at det vekselspil mellem det klare inddeling i et net, og så det meget, meget bevæget bagved, var fantastisk spændende at arbejde med dengang. Jeg var selv helt høj af det. Jeg skrev for 40 år siden i den beskrivelse, jeg var jeg sgu ung. Jeg havde altså været 28. Så skrev jeg, og det kan næsten gøre lidt ondt at læse det i dag, fordi det er al sin begejstring og tro. Så skrev jeg, vi ved, at vi kun er lige ved begyndelsen til en periode med kolossale forandringer og muligheder, og vi må derfor ikke være bygge de forkerte huse hæmme denne udvikling. Det troede jeg skulle på. Det gør jeg ikke mere. Men det er denne tro og denne forventning og denne begejstring, der bærer hele dette projekt. Og så tager vi det næste. Og det er igen en højt, for jeg blev lidt betaget af disse mulighed, også fordi højhuset var i miskredit, altså det var forkert, det var, man kunne ikke råbe ned til børnene, og det blev virkelig, kunne selv skriver som redaktør i teksten, og gik meget hårdt på, at det var ikke nogen form. Det her er sådan en, altså den skitse, som man siger, for fanden, det kan laves det her, ikke? Og det er et andet måde at gribe det an på, det er igen en bærende konstruktion op igennem, og så er det nogle plader, som ligesom vrager ud mod solen og mod, det er alt den konjak, og ud mod solen og udsigten, og så bagved, der lå der sådan en glasplade, helt glat, hele vejen ned her. Så var der en motorvej herude, og så kørte bilerne ind her. Og inde i det rum bag her, der var større og mindre balkoner. Der var så alle disse vinterhaver og legepladser og samlingssteder og fællesrum og sådan noget. Men de var oppe i huset. Og det lavede jeg så. Det fik vi så en anden præmie for. Og så skal vi lige se et par billeder af det, fordi skal vi se det næste billede. Og jeg skriver her, at det er, for det var også en lidt polemisk, det er, at bygge højt er ikke i sig selv en forbrydelse, men det forpligter, når man gør det. Man må tænke sig gevaldigt godt om. For det er jo oftere, end man normalt gør sig det klart, ikke så meget spørgsmål om, hvad man gør, men nok så meget spørgsmål om, hvordan man gør det. Og det gælder jo ikke bare højhuset, men gælder i så mange, mange forhold med disse restriktioner, som ligesom stikker. Og hvor kan man bygge disse høje bygningskroppe? Hvor kan man rejse dem, så de beriger landskabet, og hvordan skal de så fremtrædes? Jeg har men det billede viser, at det åbner sig mod, at det åbner sig mod syd og mod solen, og ligesom er livligt der, ikke? Vi tager det næste billede. Og det her er, altså man kan sådan, jeg behøver slet ikke sige noget, for den ligner i virkeligheden den første skitse. Den er bare tegnet op ved det, vi i Danmark kalder med kniv og gaffel. Ikke? Det, og det er der ikke så meget at sige om. Her havde vi noget særligt,
med, at vi også havde nogle lavere boliger, så man ligesom, man boede i vandret plan, og man boede i lodret plan, og det dannede sådan en hel... Det var da meget skægt, ikke? Altså, og spændende, ikke? Men jeg har fortalt om alt det, der så skulle ligge der bag i. Så det viser bare, synes jeg sådan set, det meget, kan måske være meget sjovt at se den tegning, fordi den viser, hvor kort afstand der er mellem den første skitse, intuitive skitse, og så sådan en tegning som den der. Der er jo egentlig ingen. Der er jo egentlig nogen forskel. Vi ser det næste. Også, det er også en plan, som ikke siger så meget, men som man ligesom kan se, hvordan bebyggelsen ligger med motorvejen over øst, nordøst for os, og det åbne landskab mod nord. Og her er illustreret på den her model, hvordan der ser man de der balkoner og trapper, og så det er helt glat. Altså, det er for så vidt meget præcist, klar, helt glat glasflade, men den er også afvisende på en mærkelig måde, men den er let, men den er afvisende. Den lukker sig alligevel, uden at være tung. Og det spejler sig, altså landskabet spejler sig i det. Men, men den udtrykker, at vi vender os en anden vej, selvom man bruger glas. Glas er et mystisk materiale, som jeg ikke skal fortælle om nu, for så kommer det til at vare for længe, det hele. Vi tager det næste billede. Og det viser så den anden side. Og det er en kontrast. Det er en kontrast til nordøstsiden. Altså, de facader er begge to oprigtige. Altså, det er sådan, at mod vejen, der vil man godt kunne kigge ud, men man lukker alligevel et glas. Her vil man gerne åbne og ligesom trække landskabet ind. Og det er altså gjort ved, at man har at disse meget frie lejligheder. De kunne også bygges meget forskellige. Og så var der hele tiden, hver bolig havde sådan en glaskasse eller pris. Men det var sgu længe siden, ikke? For det var jo fandme i 60'erne. Og de var lavet sådan, så de kunne åbnes og lukkes. Altså om sommeren kunne de åbnes, om vinteren kunne de lukkes. Det er jo noget, man hører arbejder meget med nu. Men for mig var det også meget vigtigt, at de udtrykte det, som jeg kalder mod sydvest, facetterende som en krystal, genspejlende himlens vækstende lys, som en glitrende diadem. Så er der jo ikke et øje tørt, men det der for mig, og når jeg ikke interesserer mig for stil, det er fordi, jeg tror altid, tingene kommer indefra. Og så skal man se, hvad der er i dem, og ligesom, hvordan kan de udtrykke sig, så det bliver smukt og vidunderligt. Og det er ærlig snak. Altså, det fortæller en ærlig historie, og så er det jo et dejligt, pragtfuldt hus, ikke? Som stråler og glimter og sådan noget, som jeg tror kunne blive meget smukt. Ja. Så er det Holbæk Seminarium. Som også er en konkurrence, og den er fra 61, og det er et seminarium, som, altså et seminarium er en lærerhøjskole, det hedder også seminarium, her kan det ikke det, og der uddanner man altså folkeskolelærer, og der er jo altså klasseværelser, faglokaler og sportsrum og sådan noget. Det var et projekt, jeg lavede dengang, Frederik og Eje var på tegnestuen, Sælge og Torp, ikke? Og de kunne ikke fordrage det. Men nu har jeg talt med dem til konjakken, så nu går det bedre. men der skriver jeg om det, at altså den sentens, jeg vil helst bygge huse, som patinerer smukt, og som selv også, nu skal jeg sige det rigtigt, som patinerer smukt, og som selv som ruin har værdighed.
Jeg lavede det der konkurrenceprojekt sammen med Jørgen Sækker og Max Bryl. Og det var sådan et vidunderligt terræn. For det kan man også se, hvordan det løftede sig op og endte sig i en bakketop. Vores første tanke, det var, som jeg aldrig kunne huske, at vi sagde, at der skal plantes et 1000-årigt egetræ på toppen af denne bakke, og så skal der føres en vej op til det. Og så kan vi se. Og så skulle altså seminariebygningerne bygges omkring og faldende ned ad terrænet, ikke? Og den idé, den er faktisk holdt. Og sådan er det bygget. Og så tror jeg, vi lige skal se planen af det. Der kommer et enkelt billede først. Nå ja, det der taler om vejen, det er så den vej. Og det var så morsomt, da jeg skulle lave udstillingen, fordi så tænkte jeg, nogle af disse gamle bygninger vil jeg så fotografere igen. Og så de billeder, de viser, hvordan konkurrencetegningerne så ud. For på en konkurrence tegner man jo træerne gamle. Og det var ganske morsomt at have det der, at have billeder af det sådan, som det var tænkt. Ja, skal vi se. Her kommer vejen ned fra hovedvejen her. Den går op igennem her. Og der var toppen af bakken. Og i det der, den firkant der, det er ikke tegnet, der var, jeg ved ikke om det er et træ, men der plantede sig det der store træ, som kom med en helikopter, blev sat ned. Så er det bygget op over sådan en stor installationsmur. Jeg er altid interesseret med, at installationer bliver en del af arkitekturen. Altså, her har vi jo al ventilation og alle rør, og det den mur stikker sig op over. I virkeligheden er Københavns Rådhus det første eksempel på, for Nyrup, han førte sådan nogle store kammer op, som er fulde af ornamenter, men det er aftræk. Det er alt sammen teknik. Og da jeg opdagede det, jeg kom ganske ung, så sagde jeg, jamen det er. Og det er sådan lidt typisk med, at man, ja, I ved det alle sammen, at det skal med fra starten, det hele, ikke? Altså, man kan ikke vente med noget. Installationer, belysning, alt skal med på én gang, én front frem. Og det gjorde så, at vi fra starten havde denne her mur, og så ligger klasseværelserne rundt der. Så går vi ud her, har vi en musikafdeling, hvor jeg arbejdede med at hver eneste rum, altså øverum, skulle være fritliggende små huse, fordi så, for det første var det en let måde at løse det akustiske. På det andet var der det rent psykologiske i det, at når man gik ud i et hus, som man vidste lå helt alene, så tog man spille, selvom det lyder helvede til, ikke? Og det har de også bekræftet, at det betyder meget. Man tror ikke rigtigt på sådan en lydsituation, man ikke rigtig ved. Men når du går ud i et hus, så var det godt. Og de er så groet til med sådan en slags løvhytter. Her er en vækstgang ned, og så ligger der store sportsbygninger, en gymnastiksal og en stort formningsrum. Og så ligger der nogle lærerboliger her, og en rektorbolig, og så ligger der som den her vifte kollegiet. Med værelser for de studerende. Jeg var specielt meget på det tidspunkt meget optaget af hvad beton, altså hvad det var og hvad man kunne gøre med beton, ikke? Altså Corbusier havde bygget Tourette og havde bygget Ronchamp, og vi tre, altså Bryl og Sækker og jeg, vi tog sådan en tur ned for at se disse ting, inden vi gik i gang med det her. Og det var en afsindig tur, hvor vi var forfærdeligt fulde og rasende af diskussioner om arkitekturens inderste væsen, men samtidig var det en lidt underlig arkitektonisk navn i Tourette, var jeg fuldstændig betaget af. Ikke? Da vi kom hjem, så delte vi nogle arbejder, og sådan, så jeg kom til at stå for denne her sag, helt alene. Og det, som jo optog mig meget, det var det at bygge et hus som en stor
monolit, som en sten, altså som skåret ud i en stor stenblok. Det var da spændende. Og det er faktisk det, der det står som en helt monolit, og de betonflader, de står ubehandlet, altså der er ikke gjort noget ved dem. Men det var jo nyt, ikke bare for mig, at gøre sådan noget. Det var også nyt for håndværkerne, altså for betonfolkene. Det var nyt for ingeniørerne. De havde sgu heller aldrig prøvet sådan noget før. Så det var et fantastisk research-arbejde, vi måtte lave der, hvor vi lavede et utal af prøver, og det gik jo på to ting. Hvad skal der i den beton, altså det vi kalder tilsatsmaterialer, og hvordan skal den form, hvordan skal det aftryk af den form være i betonen? Det er det stof, man har arbejdet med, ikke? Og det beton er ikke bare beton. Efter mange prøver fandt vi frem til, at man ved at bruge rene bakke, vi kalder det bakkematerialer. Jeg ved ikke, hvad det er, men det er altså materialer, man tager ind i landet. Altså man tager ikke materialer ved stranden, som er blå, og hvor de inde i landet er mere brunlige og hvide. Og så blandede vi mange eksperimenter, så viste det, at hvis vi blandede halv hvid cement i den almindelige cement, så fik vi den brunt hvide, tørre karakter. Det var sommer spændende at lave. Og så forskallingen, hvor jeg først startede med at ville lave et sådan relief, et på to, kalder man det med brædder, sådan så at betonen fik sådan lidt styrke ved de der skygger. Men ved at prøve det og se det i alle mulige lysforhold og solhøjder, så fandt jeg hurtigt ud af, at det jeg så gerne ville, det var jo at bevare materialernes, at man så kan sige, indre liv. Og den udstråling, og det bedræbte de der skygger. Altså det var alt for banalt med sådan nogle skygger, ikke? Det var sådan en effekt. Jeg kan ikke lide effekter, men det var materiale selv. Det var spændende, og det var godt nok, og så skal vi se det næste billede. Og jeg behøver ikke forklare billederne, for dem ser I på, ikke? Og så ja, det viser sådan en væg. Det var vi nu helt glade for. Det hele er bygget op over et modul på 15 cm. Altså brædderne er 15 cm brede. Så har du så 30, som er trappe, altså slidtrinenes bredde. 15, det var så stødtrinenes højde. 60. Var afstanden mellem det, vi kalder formklamps, det er altså det, der holder formen sammen. Og det er så ikke noget, man prøver at skjule. Dem tager vi så ind som en meget markant dekoration i hele muren. Så det hele ligesom, det der skulle til for, at det kunne laves ordentligt, det fik også lov til at fortælle sin historie. Den lampe havde vi tegnet. Det er den der fakkel, den tegnede vi allerede i 56, og den passer så smukt til betonen, den står i bronze. Og de små askebæger, som er sådan nogle støbe, ildfaste støbekasser, en lille messingring, det er morsomt, at de er altså sat op der i 60'erne, og de, når jeg er dernede, så er de der nu. De er ikke stjålet, jeg ved ikke hvorfor, men det er meget sjovt. Men det er sådan, at der sker jo det, at det er nogle helt andre folk. Det er nogle helt andre folk på pladsen, vi skal til at være nær på. Det er de betonfolk, som ellers er nede i kælderen, nede i mørket. Op med jer. Nu er det jer, der skal være håndværkere. Så holdt jeg sådan nogle store seancer med dem med modeller og modelbilleder, og fortalte dem om, hvad det her hus skulle hvordan det skulle komme til at se ud, og hvad meningen var med det. Og så fortalte jeg en ting, som nok
var vigtigt at sige. Det sker jo, når man støber beton, at der kommer sådan nogle lunker ind i, at vi kalder det musereder. Altså, hvor betonen ikke er fyldt ud. Og det sagde jeg til dem, hvis I laver sådan noget, så bliver det ikke repareret. For det kan man ikke. Reparerer man en sådan lunke, så bliver det tarveligt. Det kan ikke lade sig gøre. Og det kiggede jeg lidt af det der. Og derfor sker der det, at da vi så skulle affaldsskalle, altså tage formen ned, ikke? Så var der altså en spænding. Vi stod alle sammen ligesom lige folk, altså ingeniører, arkitekter og håndværkere. Og så var den god nok, og så blev der klappet, ikke? Så bliver det morsomt at bygge. I stedet for, at det bliver alles krig mod alle, som der er en tendens til, at det er ved at blive. Men det var for, og man, vi nåede altså gode resultater. Det gjorde vi. Det indre er en stor sportshal. Og den er altså beton udvendig. Og så er det isoleret indvendigt, og så er det træ. Det er beton og træ, vi bruger. Og så glas. Begge materialer har stof. Hvor bliver den af? Har du gemt den nu? Nå, men jeg kan da godt tale videre. Altså så enkelt er det. Det er beton, og det er træ og glas, og ikke mere. Og kom nu med det billede. Men når vi så skal lave de store spænd over, så er vi ikke så fanatisk, så vi siger, at man ikke godt kan lukke op for at lave noget. Så laver vi altså nogle prefabrikerede store elementer, som bliver støbt fra fabrikken, og så bliver lagt op, og imellem dem er der så glas. Og det er det, jeg så gerne vil vise et billede af, men det kan jeg ikke komme til, fordi... Der var det. Nej, nu kommer vi. Ja. Der var den. Altså, hvor vi spænder over, og de bliver så malet, fordi i den helt støbte, der er der noget i materialet aftrykket, som er ved at bevare. Det er noget, man... Men de fripavede, de er jo bare lavet, og så kan man lige så godt give det en finish. Så bliver de malet, og så kommer lyset ned igennem. Jeg vil godt have det næste billede. Og der ser vi sådan en trævæg, og det er så ventilation, som så går ind i. Men, og så har vi dragerne liggende, som går ind i betonen. Heroppe er der et lysstofrør. Som ligger frit. Der er bare en lille kor omkring, så det ikke bliver smart. Men der er det altså vigtigt, at den giver lys, og så giver den refleks ud på de der lameller, sådan så huset selv bliver lampe. Huset lyser selv, det kan jeg så godt lide. Altså lampen er en integreret del af huset. Vi har lyskilden, og vi har huset, som giver refleks, ikke? Og så en anden ting, som er vigtig, og det er den der, ja, altså næsten hysteriske ærlighed, vi havde, at når vi har her med træ, så må vi stoppe, fordi man skal kunne se, at det ikke er et træhus, men det er et betonhus, hvor der sidder drager ind på, og så beklæder vi det ned. Hører vi det så forfærdeligt ud, hvis man satte dragerne ind i en trævæg, og så skar de der træ. Men altså, det ligger meget den her med, som var jo en del af en, både at tænke på, at man skal kunne forstå alting. Man skal kunne aflæse et hus, og så skal det være smukt. Og det er det sidste billede, og det var det, jeg talte om med musikpavillonerne, som ligger som sådan nogle små blokke, der er dækket af grønt. Og det er helt vigtigt i det her hus, at lige fra starten, altså fra de første skitser, så er det bestemt, at de store lukkede og de mindre lukkede butik, det er tanken, at de skal dækkes med vildvin. Det er altså ikke
noget, man finder på, fordi det kunne da være helt pænt og sødt og nydeligt med lidt planter. Nej, det er meningen, og det har den gamle kendte havearkitekt professor C.C.H. Sørensen også snakket meget om, at det burde starte lige fra skitsen. Og det er det, der er vist her, ikke? Og det er det, jeg siger på den måde, som jeg er så smukt. Om vinteren, så er der det der fine grenvæv. I kender det godt for sådan noget vildt. Det er sådan, og så lyset spiller i det, og giver sådan en vibration i det. Så kommer foråret, hvor det lysegrønne kommer, fordi de springer ud, ikke? Så kommer sommer med den stærke, viljestærke grønne. Og så går det over om efteråret vildvind ud i det rødlige, det rødbrune, som også er henrivende i sine toner. Og det er det, jeg kalder årets gang som en integreret del af den arkitektoniske idé. Og det er et billede, som er almindelig fødselsdagsbillede, hvor eleverne sidder deroppe og hygger sig. Det er indgangen til, altså hvor det er træet for satan. Det var det træ, det er ikke så stort, som jeg gerne ville have det. Men det er træet, så kommer man altså op ad trappen, og så er der sat et grimt vindfang der, som vi er ved at pille af igen. Det var en helt forkert, men det kan vi godt gå videre med. Har jeg nu lagt den? Hvad fanden er det? Ja, den her. Det er det er et betonhus. Bygget ikke så lang tid efter, at vi byggede det i Holbæk. Det er i forbindelse med sygehuset, altså Herlev sygehus. Og det er jo interessant, når vi taler beton på den måde, at hvor Holbæk var 100% helt støbt, altså monolitten, så er det hus mindst lige så 100% et elementhus. Der er, jeg tror nok, det er det hus i Danmark, der er mest konsekvent opbygget som et elementhus. Altså hele råhuset er søjler og betontag. Alle disse facader er lavet fra fabrik, og også inde i huset er alt sammen kommet på en lastvogn, og så sat sammen som sådan noget. Og det var selvfølgelig utrolig spændende. Man havde også lov at more sig som arkitekt, og så lave et helt støbt, og så sige, jamen, det er ikke sandheden om, hvordan man skal lave huse. Man kan også lave et prefab-hus efter et system, og det er det, vi har gjort her. Og det holder egentlig så meget af de der billeder fra byggepladsen, for det var egentlig smukt at gå rundt på pladsen. Det viser elementerne. Altså, vi har sådan nogle søjler, og de, når de beskyttede, så er det fordi, det var sådan en fantastisk flot overflade. Og derfor skulle de beskyttes. Det vil sige, at råhuset består af to elementer, en søjle og et vælv. Og vælvet er forstærket i kanten, og derved er det selvbærende. Og det vil sige, at da man kunne stå derude på byggepladsen, og så kom kranen, og så ploppede den sådan nogle søjler ned, og så kom den bagefter og lagde låg på. Så ganske, ganske smukt måde. At den der vælving af valg, så skyldes det to ting. Det ene er det, jeg fortalte før, at så får du en selvbærende konstruktion. Det andet er, at sygehus i Herlev, nogen har vel set det, det er et meget, meget højt hus. Sengehus er meget, meget højt, og der ser man ned på huset. Og der er det, vil det jo være forfærdeligt med sådan et stort paptag med alle mulige aftræksblikrør. Og der var det nok første gang, jeg talte meget hektisk. På det tidspunkt var jeg også lærer på akademiet. Talte meget hektisk om den femte facade, som var absolut lige så væsentlig som de lodrette, altså den man kan sige, den vandrette facade op mod Vorherre, at den var
Ja, det var lige så vigtigt. Og det kan man jo se, når man står oppe i sygehuset, så har vi de der vælvinger, og så når solen bevæger sig, så sker der altså et stykke musik der, med skyggerne, der skifter og sådan noget, ikke? Ja. Og det er planen, og den ser lidt kedelig ud, for det er jo et modulsystem af eneste sorte plet her, det er en søjle, og så ligger der altså de der væl. Der er det interessante, eller det er det eneste interessante, må jeg sige, at i det øjeblik, man går om hjørnet, så må man vende dem, og der opstår der nogle meget skægge krydsvælvinger, men ellers er det jo gange rundt her sådan, og så ligger der klasser, så ligger der nogle gårde med æbletræer herude, så ligger der nogle vandbassiner her, og så er der som ikke så meget at sige om det. Men det er jo den der modulsystem, hvor man kan lave meget ind, men man er begrænset af sine søjler og sin næsten. Næsten, jeg skal vise et billede, hvor man ikke er det. Her ser man, og jeg ved ikke, man kan se det, men man kan ane, at det er en meget smuk overflade. Det er altså så marmor, det er så glat, som et spejl næsten at røre ved. Det siger man til en betonelementfabrik. Vi vil gerne have dem som marmor, så glat og fint. Så siger de, det kan man ikke. Og så siger man, jamen det vil vi gerne have. Og så bliver de ved, og så ender de med, at de kan. Og så bliver de så stolte, og så praler de til højre og venstre med. Det, sådan, man, altså, det var helt, og, nu, og så skulle de sælge det, ikke? Så var det jo mældig godt. Men det kommer sandelig ikke af sig selv. Altså man må blive ved at sige, at det skal være sådan. Og det er også meget, meget, meget flot. Ja. Og der igen her ser man de der glas, eller de der skillerum, det er gips hernede. Så gør vi det, at vi lægger, altså når vi har glas, så laver vi den samme tykkelse på skillerummet. Det vil sige, at man lægger et glas ude i planen med gipsen på den ene og glas overfor, altså sådan en tykkelse. Det vil sige, at væggen har den samme tykkelse hele vejen op, men på oven er den gennemsigtig. Der er så meget smukkere, end hvis man har alle mulige karme, og i hvert fald i det her hus her. Altså det der siger jeg hele tiden, det er sådan, at som vi alle sammen ved, at for hver gang man sidder med en opgave, så må man opstille nogle love og regler, som er ufravigelige til det hus. Men der findes jo ikke nogen generelle regler. Altså jeg smider dem altid væk. Nu tror jeg, det er bræst. Hvad? Det er fordi, jeg brætter for meget. Ja. Det var godt. Ja. Vi skal videre. Er den nu god? Den er god. Så. Ja, det er kun det. Selvfølgelig er der variationer i det oppe. Man skal have en stor sal, der går ned i jorden, og så lægger man nogle drager og på den måde klare. Men det er da også morsomt, synes jeg, at det er et element. Det er et stykke marmor, man kan få lavet på en fabrik, hvis man siger, de skal. Så kan det lade sig gøre. Og det viser bare, at det, jeg vist nok siger til sidst, jeg taler også lidt om, at det der betonelement, det har fået sådan en odiøs klang, og det skyldes jo ikke, at der er lavet så meget skidt. Jeg ved ikke, vi havde i 60'erne en frygtelig tid, hvor vi var nyrige, og opførte os forfærdeligt og byggede noget skrækkeligt noget, ikke? Men det er jo ikke materialer og metoderne, der det er, fordi man ikke gør sig umage. Hvor gør man det, så skriver jeg her, og det har noget med det at gøre, at poesiens blå blomst behøver ikke at visne, fordi man bygger i beton. Det er da meget sødt sagt. Altså, det er ikke engang løgn.
Vi tager det næste hus. De der ting, der er banale, de kan jo tit komme tæt ved noget, der er sat. Det er en model af et hus, som jeg viser det bare, for at også for at jamre lidt. Fordi dengang, som er også i 70, der havde vi tid, der lavede vi modeller. Der var vores tegnestue et atelier med billeder og modeller og tegn. Det er det ikke mere, for der er ikke tid. Og den tid til det kreative er sat ned. Jeg gik igennem tegnestuen forleden, og så var der en pige, der så op på mig, og så sagde hun, vi skriver alle sammen, der er ingen, der tegner. Og det er i virkeligheden en frygtelig udvikling, som vi ligger under for, og ligesom ikke rigtig kan komme ud, uden at holde op eller sidde hjemme ved spisebordet, og man vil jo gerne lave noget. Nå, men dengang byggede vi modeller, og det er et model til et enfamiliehus. Og der har jeg skrevet, at jeg holder meget af ruiner, disse steder, hvor det menneskeskabte og naturen er blevet et uadskilleligt hele. Og det gør jeg. Det var en dejlig, det er pragtfuldt sted, ved underlig grund, det kan vi se på det næste billede. En pragtfuld grund, der løber ud i en stor mark, hvor der græsser heste, og over her, der er stendige ind mod en vidunderlig skov. Og så skriver jeg, vi kan godt tage det næste, hvor jeg skriver om en familie, far, mor og 5 børn, alle med fuld fart på, glade og med mod på tilværelsen, også kosmopolitiske. Og så siger de til mig, fordi jeg kendte, det var nogle venner, så siger de til mig, du kender os jo. Byg et hus til os. Et hus, der er os. Byg et hus til os. Et hus, der er, som vi er. Og det var jo et rigtigt byggeprogram, som ikke er almindeligt, men som giver jo et vældigt ansvar. Så rejste de til Malaysia, hele familien, for han havde et job med noget prognoser og vejlægninger og sådan noget i Malaysia. Og så sagde de, når vi så kommer hjem om år, så regner vi med, at det er færdigt. Det var jo fantastisk. Det var jo fantastisk. Og det er så planen for den der familie med 5 børn og huhaj. Og det bygger sig så op på. Jeg kan godt sige, at jeg lavede et hus før, som var meget, meget, meget skækker, men det kostede også 8 gange så meget, så det kunne altså ikke lade sig gøre. Men ideen er bibeholdt med, at man har sådan et, ligesom et torv, ligesom et her, liggende op til køkkenet. Og den del her, den har tag over. Den der del har glas over, men er stadigvæk inde. Så har vi skydedør, så går vi ud. Den del har glas, men kun overdækning, og så er det ude i det fri. Så er der en åbenstående pej. Så det er ligesom gennem de 7 slører. Men omkring det foregår det hele. Her har alle ungerne deres badeværelse. Det er det nummer 8, det står på hovedet. Og deres egen bordtennishistorie. Og så bor far og mor med deres badeværelse og deres stue, som ligger nede. Og derfor giver en større udsigt igennem her. Det har fungeret mægtigt. Det er et billede, hvor man kommer ind af hoveddøren og kommer ind. Så er der sådan en brystning, og så kigger man ned i stuen, som ligger nede. Pejsen, det er den, man ser der. Og herinde har vi så torvet, hvor man kigger videre ud. Og der læser jeg lidt op. Det gør jeg indimellem, fordi det er lidt af. Hverdag og fest, altid har torvet været samlingspunktet. Efter middagen, de voksne sidder og snakker, børnene kommer hjem med venner og veninder, slår sig ned ved det lange bord. Det er ved det lange bord, der var hen igennem der. Og så går de med i snakken, og når vi snakker og ikke gider høre på op, for de voksne mere, så trækker de tilbage til deres egne områder. Og det er stuen,
hvor man har trappen op, og så passer der, så er der ført en mærkelig sluk ned til et arbejdsrum, han har dernede. Men der ser man i virkeligheden det tætte loft her, og så det glasloft, og så går man ud, og så har man overdækket det, og nu er det helt dækket med vin og helt pragtfuldt. Og så siger jeg, utallige sammenkomster fester med op til 70 gæster ved det runde bord, herligt og festligt. Og nu er det jo altså så mange år siden, så nu er det børnebørnene, der hujer rundt der, og så tager vi det sidste. Og det jeg kan sige om det hus, fordi normalt når man arbejder, så laver man et hus, og så føler man det ikke så meget. Det kan være, at man hører noget vrøvl, ikke? At nogen er sure, det regner ned. Men ellers hører man jo ikke så meget om det. Navnet, hvis det går godt, så hører man jo ikke noget. Men når man har nogle venner, der har det hus, så kommer der meget. Så har man, og det at bygge for venner, der er risikoen for at miste dem. Det er lige til, ikke? Så det skal lidt mod til. Men hvis det så lykkes, og man kommer der meget, og alle er glade, det fungerer godt, så er det jo altså et dejligt job. Og vi har ved at være arkitekter. Vi tager det næste. Og det er det lille hus, som alle jo kender. Det jeg siger, det er det mindste hus, jeg har lavet nogensinde. Det er det billigste hus, jeg har lavet nogensinde. Og det er det eneste hus, som man kender ude omkring i verden. Og det kan jeg egentlig gøre mig glad for. Det er jo en bekræftelse på, at det er altså ikke kvantitet, men kvalitet, det handler om i vores fag. Det kom fuldstændig bag på mig, at det gik hen og blive... Og det er det jo, fordi jeg har fået breve fra... Gud færdig var altså vel Australien, og, som er fuldstændig vilde med det hus. Og jeg vidste det ikke. Det lå der i 15 år, indtil Per Nahl, den der fotograf, som har Living Architecture, han fandt det. Og så blev det pludselig sådan, og så styrter de folk derop. Altså det blev, jeg er snart lidt, der var en af professorer, der sagde til mig inde på akademiet, jeg er sgu snart træt af dit runde hus. De laver sgu alle sammen runde huse inde i min afdeling. Så jeg er sgu også træt af det. Men det er noget meget pænt hus. Det er ikke det. Jeg skriver her, og det er det der med den der sentens. Jeg har altid i mit arbejde skyet enhver form for udvendige, påtvungne og meningsløse billeder og virkninger. Og da jeg tegnede det her hus, så har jeg altså også, det kan måske lyde lidt svulstigt, men det er det ikke. Altså jeg har også forsøgt at lade stoffet, altså jeg bruger meget ordet stoffet, og hvad er stoffet? Ja, det er noget af det er naturen og menneskenes drømme. At de skal komme til udtryk, rent og fuldt og ført ud til, men aldrig overskridende de iboende, de altid iboende, udefinerbare grænser. Det er sprogligt lidt kringlet, men det er vanskeligt at sige mere præcis. Altså dette med, at man fører tingene helt ud til, hvor de kan bære kunstnerisk, men aldrig over, for så falder det sammen og bliver sådan ligesom en æggekage der. Altså, så bliver det ingenting. Men hvis du kan finde ud af, hvor du skal stoppe, og det er det svære, det der er kunsten i det, men det er det, man hele tiden må prøve på, om man kan tåre så langt, og så have evnen til at stoppe, og forståelsen for at stoppe. Det ligger, altså huset ligger ved en lysning, og det var sådan en... Jeg var deroppe med bygherren første gang, og det var sådan klar, en af de dejlige, tidlige forårsdage, hvor det var sådan lidt køligt,
og frost, og så gik vi gennem skoven, og så lå den her lysning. Det var ret tæt grænskov, og så kunne man se den lysningen derude, som selvfølgelig i og med, at lyset var stærkt, skoven var tæt, stod sådan helt vidunderligt, som den her cirkusmanege næsten, der lyste, lysegrønt, guld næsten, guld var der næsten et, ikke? Og der gjorde jeg det, og det tør jeg godt fortælle, for det er rigtigt, at jeg så det, og så satte jeg mig på en træstup, og det var jo så lige til, at der var herlighederne, det var lysning, der var ingen hav, og der var ikke noget andet. Og så tager jeg ned den her bue, og så, som lukkede mod skoven, og så boede man på solsiden af denne bue. Det er så lige til. Altså, det er ikke... Hvad er der nu særligt interessant i det? Det er der meget lige til. Og det tog altså så kort tid, og det er ikke normalt. Altså, det er ikke min arbejdsmetode, de der 5 minutter, og så er det hus lavet. Men når det sker, og det kan jo ske ved... Ja, ligesom for andre kunstnere, altså en inspiration, der pludselig kommer, og så er det så enkelt, så bang! Og det var skik. Og det var fantastisk. Som den skits, jeg lavede der, den holder. Der er ikke lavet op på det. Og det er, at her sidder jeg på en træstube, og så er lysningen, og så laver man den der bue, og så skal der være et sted til børnene, siger de, og det er sådan et par vanger ud, og så skal der være noget til forældrene, det er så et par vanger ud, og så skal der være en ild. Det skal der være. Og så skal der være noget, man kan sidde på spisebord og et sted, man laver mad. Og så lagde de der badeværelser så udenfor, fordi det ville skure, hvis alle de der rører. Ja, det behøver man ikke forklare. Det er klart, det skal udenfor. Sådan er det. Altså, og så en er det. Det var alt sammen lavet af grænstammer, det hele. Og så ligger der sådan det der brædetag med ud. Jeg tror nok, og det er det, jeg siger, det har forbavset mig, fordi jeg havde ikke selv fornemmelsen af, at det var noget særligt. Men det er sgu nok, fordi at det er et anderledes hus. Men det er ikke krukket, fordi det er egentlig... Det er ikke noget, man har fundet på for at lave noget, som de skulle lægge mærke til. Men det er fordi, sådan var det, og sådan blev det. Og så var det et andet hus, end folk havde set før. Det må være sådan noget, der gør det. For jeg synes ikke, det er særlig mystisk. Men jeg synes, det er meget pænt. Det må jeg sige. Jeg er lidt stolt af det. Og jeg ser, at vi snittede, ikke, med den meget høje mur. Og så... Det lette til den side, det er en gavl her. Træet, som stikker udenfor, for at... Altså, det er jo den træbeklædning for at... For det første dækker det muren af på, men derved fortæller det også, altså når du har den der rene mur mod skoven, i og med, at du lige lader disse brædder, så fortæller den en... Der bagved, der er der noget. Antyder det lige, ikke? Overdriver det ikke. Lidt touch, ikke? Der siger det. Og det er altså de våde rum, som stikker. Og den blå rude, det er det rene skæg. For jeg synes, det er sjovt at se den blå rude i. Der er ikke noget særligt i det. Men det er meget sjovt med den blå farve. Det er også en smuk. Det er sådan smuk. Det glas har sådan en fantastisk smuk farve. Og her er så bagsiden, som jo er meget høj. Og her er vi disse rundinger ud med glas tag over. Og det er så de små glukker. Var der også noget der, I lavede? Det er da frygteligt, så jeg laver ulykker. Altså, at i muren er der
er der de der ganske små bitte, bitte huller ude imod, så man lige kan ane, hvad der er på den anden side. En meget vigtig ting det for mig, det har været arbejde med farven på den her mur, altså stoffet, materialerne. Det er en rød mur, men det ville have været forfærdeligt, hvis man tænkte sig, at man lavede en rød mur, som man fugede pænt ude i skoven. Altså det var helt forskrækkeligt. Men ved at give den der vandskuring, hvor den røde kommer igennem, og på den måde bliver det også mere en monolitisk, altså en mere sammenhængende mur. Og så det, som for mig var så væsentligt, at lyden, farven, var Bachens farve. Altså hvor man tror, at når man lægger, altså umiddelbart siger man, nu lægger han sgu en stor, tung mur ude i denne her fine skov, ja hvad er det dog for en vandalisme, så bliver det mildere, end hvis det havde været en eller anden stolpevæg eller trævæg. Det er sådan noget morsomt noget, ikke? Men det betyder utrolig meget med den der farveholdning, at den er mild, men samtidig så er det også det, den skal være, et klart skel mellem det, der er på den ene side muren, som er skoven, og det, der er på den anden side muren, som er den åbne lysning. Og der skal man have tyngden med på en eller anden måde, ikke? Og her viser sådan et vindue, og det var altså større end det er i virkeligheden. Men det er bare for, at det er jo klart, at har man den mur, så kan man ikke sætte vindueskarme ind i det, fordi så ødelægger man murhullet. Altså murhullet skal stå rent i begge sider, ikke? Altså, jeg forstår, hvad jeg mener. Altså, der må ikke komme noget ind der. Og derfor lægger man dem udenpå, og det er gamle Leorand, som har lært mig det. Fra Hans Bjørkhagen og disse vidunderlige ting. At derved kan, og så har jeg også lært det af gamle middelalderkirker, hvor man jo meget tit lagde dørene udenpå, og selve murhullet være uantastet, uangrebet. Og her er de her ting, og man ser glasset. Og det kan I bare se på, for det behøver jeg ikke at fortælle så meget om. Nu ser jeg mere sagt mere. Vi tager det næste billede. Ja. Det, som man ser her, det er det, når man er inde i badeværelset, så ser man op i træerne. Og det er altså en rivende oplevelse at være derude, og når man kigger op, så ser man op i trækronerne, og lyset kommer ned. Altså, for det ikke er sådan set et ovenlys, fordi det er bare en glasplade, der er lagt hen over det hele. Der er heller ikke karme og sådan noget, men det kigger bare. Og det er sgu så enkelt, men en utrolig virkning. Ja. Og her er et interiør, hvor man kan se disse vanger gå ud, og man kan se de der stammer, og oppe er der lister, og imellem listerne har jeg vendt den side ud af rockwoolen med sølvpapiret på, altså man vender den om. Det må man ikke rigtigt, men man gør det alligevel. Og så skinner det, og så sker der et eller andet. Når der er ild i pejsen, så vibrerer det der lys deroppe, ligesom man kender det fra solen i vand, spejl, ikke? Altså man får de der ting, som er. Hvad er det? Jeg ved det ikke. Men det er værd at tage med. det er også vigtigt, jeg ved ikke om jeg sagde det, at selvfølgelig at disse vanger ikke går op til loft, men at man har, når man er inde i huset, har man altså den her store bevægelse igennem i dette meget lille hus, ikke? Og dette meget lille hus, som er 50 kvadratmeter,
Det har ingen størrelse. Det har ingen størrelse. Det er et sted i skoven, man sidder. Det er meget skægt. Så det indeholder jeg meget af sådan en køkkenfyr, som ikke er andet end sådan en klods, og så har den. Jeg kan vel sige, at et af at også de ting, man slås med, man kan jo ikke mere få noget som helst. Man kan ikke få fliser, der er smukke. De laver jo næsten ikke noget. Man kan få en, og den er koboldblå, og den er sgu flot. Og den bruger jeg alle vejen, så, fordi der er ikke andre. Og pejsen vil jeg lige sige noget om, for det er også sjovt. Hvordan laver man sådan en pejs? Det er jo, hver gang er det jo, som alting er jo nyt, ikke? Men så fandt jeg på at tage sådan et stykke pap og skære en skive. Sådan lidt, og så sagde jeg fingrene ind, så trak jeg den ene vej og skubbede den anden vej. Kan jeg følge det? Og det vil sige, det er i vel en flade, hvor den øverste trækker man ud af, og danner den der, og den nederste trækker man ind af, og så opstår der et hulrum imellem, hvor røgen kan gå op. Altså så nogle gange, jeg bruger tit sådan nogle papstykker at sidde derhjemme om aftenen og lege. Og det er faktisk en smuk pejs, fordi den er et ildsted i huset. Altså ilden er ikke inde i et eller andet rum, man putter ilden ind i. Men den brænder på gulvet, og så trækker man lige væggen lidt tilbage. Og så for at røgen ikke skal gå i øjnene, så trækker man lige væggen lidt frem, og så løber den deroppe i. Sådan nogle ting er morsomme at arbejde med. Og det er et billede mod haven, hvor man ser køkkenbænken, og her er så disse sovenischer og bjælkerne og udhænge. Skorstenen har selvfølgelig fået en pragtfuld kaprifolie, som nu blomstrer. Ja. Men så siger jeg til sidst her, for så læser jeg lidt igen. Det er sådan noget, jeg siger, at et hus skal kunne mere, end arkitekten har fantasi til at forestille sig. Når grannålen lægger sig på glastaget over baderummet, det var det, vi så på billedet, ikke? Og solen stråler, fremtryder et levende og forunderligt skyggemønster på de omsluttende murflader. Det er fuldstændig fantastisk, det her grannål. Når så væggen er kurvet, og så lyset kommer ned, så kommer der altså et mønster, som er helt betagende. Og en anden ting, eller når børnene kan fortælle, at de tidligere morgenen kan ligge i sengen og gennem de små glukker kan se rådyr og græsse ganske nær. Og de har haft en meter fra sig, at de ligger i deres senge og se de der rådyr. Fordi de er bag muren og beskyttet, ikke? Og sådan nogle ting har jeg ikke planlagt. Det med mønstret og det med rådyrene. Måske lå der lidt i det med rådyrene, men man laver et hus, som kan sådan noget, og så bliver man taknemmelig over, at det gik sådan. Så tager vi det næste. Er det ved at være for langtrukken? Men du kan ikke være bekendt og sige ja, men jeg kan sådan set stoppe, for jeg ved godt, at jeg snakker jo meget. Vi tager Peking-ambassaden, det skal jeg gøre lidt hurtigt, for det er jo klart, at jeg fik den opgave at skulle bygge en ambassade i Peking. Jeg var ringet op, goddag, vil I lave en ambassade i Peking? Og det var altså i 69, altså 69, ikke? Hvor der var kulturrevolution, og det var. Og så sagde jeg, jamen det vil jeg da forfærdelig gerne. Og så sagde jeg, nå, jamen så kan de rejse til Kina om 14 dage og lave en ambassade. Jeg fik ikke nogen som helst besked af nogen af, jeg kunne tale med ambassadøren. Men jeg var mægtig med på det, fordi man kan ikke lave noget så fremme sted, uden at have været der. Så det var meget vigtigt at tage det over og lytte og lære om, hvad kan de og hvad kan de ikke, og hvordan er klimaet. Og få det i kroppen, inden man tegner en streg.
Og det er klart, at den grå by uden om kejserpaladset i de ene etager, hvor det netop er det stilfærdige udadtil mod gaderne, og så den enkelte dør, og så indeni, der kommer man ikke ind, men man kan jo lige sådan ane lidt, at det er en, og ved det jo også, at det er foregået. Det har været inspirationen for, og jeg har brugt de sten, som er en særlig brænding, man kan i Kina. I det hele taget havde jeg brugt alt, hvad jeg kunne, at det, at kineserne var gode til håndværk og materialer, og så importeret fra Danmark, eller eksporteret så lidt som muligt. Men vi kan godt tage det lidt hurtigere, så. Ja, det er en hovedindgang til ambassadørens bolig, som også viser, at det lukker, så bare hullet ind, og derinde aner man, at det er der mordtommer, ikke? Derinde på den anden side. Vi tager det næste billede, og det er en plan, som... det var et ganske bestemt kvarter i Peking, hvor alle ambassader skulle bo. Der var altid en mur langs vejen, og så skulle der være en mur hele vejen rundt, ikke? Og jeg valgte altså en enetages, det var der ingen andre, der gjorde. Både Sverige og Norge valgte huse i flere etager. Så vi byggede før, så jeg mødte jo arkitekterne der dengang, det var meget spændende. Som altså er sådan nogle fritlæggende huse, som er helt klare, kubiske, i en etage med fladt tag. Og her ligger ambassadørens bolig med have herinde, her ligger førstsekretærens bolig, så er der noget garage, som også er sådan et hus, så er der kontorbygningen, som ligger her, som også er et kvadratisk hus. Så er der et morsomt hus her, som er svømmebassin, som har vinduer, men ingen tag. Og det er ligesom et af motiverne, og lige stand det store hus her, det er tennisbanen, det er også et hus, som er lige så højt som de andre huse, og som har vinduer indtil, så man ikke noget tag. Det er ligesom et motiv. I disse blokke er der åbne gårde herinde, altså som også ligger inden for huskroppen. Så er det helt enkelt, altså meget stilfærdigt udadtil. Når man så går ind så ind i haven her, der er det hvidt malet, hvidt og lyst og blomster og bassiner og alt det der. Altså det frodige er inde i til kontrast. Og det er, altså det er det, man kan gøre. Man må godt lade sig inspirere af noget, der er på et sted. Sådan har de bygget i Kina. Og det er også orienteret. Det er også orienteret sådan, som kineserne er, de er orienteret mod syd. Men det er vist nok sådan... Ja, så kan jeg fortælle, at herovre er der sådan en loggia i haven, og så ligger der en kanal her, og så ligger der en lille bro over, og det er sådan lidt kinesisk romantisk. Uden at det bliver kinesisk, det er sgu så dansk som noget. Ja, der ser man det lille bassin, og så sidder man herovre om aftenen, og når de har store selskaber og kigger op mod huset. Det er sådan en vinterhave. Nu er det lidt trist, fordi det er vinter. Jeg har ikke været der, hvor det var rigtig blomstret. Jeg har ikke kunne fotografere det der. Og det er ideen, altså man har altså en meget... Man kan ikke så godt lave græs. Altså det er de frygteligt tørre sommer i Peking. Og støvstorm, og... Men man kan godt lave vedben. Hvad hedder vedben? Efeu hedder det. Det er en grøn dækplante. Og den kan altså være i bunden, nu kan man ikke se det her. Så kan den gå op af væggene, og så kan den gå op af stammerne. Man ligesom tapetserer de vandrette flader og de lodrette flader og stammerne med vedbenene. Det er sgu meget, meget morsomt. Her er så et af de der rum inde i,
inden for huskroppen, hvor man så har et stort vindue indtil. Det er for eksempel til køkkenet og til et soveværelse, hvor de har sådan en lille gård inden i. Skal vi se, hvad der nu sker? Ja, det er også sådan et noget, man kan. Der er en del af motivet, altså her har man lavet et vindue, som bare et hul ind til haven. Det vil sige, når man går ude i skoven, så pludselig er der et vy ind i, som får sådan et kig ind. Jeg kan godt sige, at jeg havde i starten nogle bekymringer eller nogle overvejelser, om jeg nu skulle passe på, at det nu ikke blev et kinesisk hus, jeg lavede, ikke? For det var jo ikke meningen. Det var et dansk hus, men det viste sig, at det var noget værre vrøvl. Når man er en dansk eller en norsk arkitekt, så bygger I norske huse, og jeg bygger danske huse, uden at vi overhovedet behøver at skænke den tanke. Altså indkodet. Men det bliver et hus, som kun kan ligge i Peking. Det er jo klart. Og ikke bygge sådan et hus hjemme i Danmark. Det er et dansk hus bygget i Peking. Og det er også det helst skulle være. Ja. Det er også en dejlig opgave, jeg har haft. Det er en skovskole. Og det, der er særligt ved den, er jo, at det sker jo næsten aldrig, at en dansk arkitekt kan komme til at bygge uden skov. Men da skolen var startet i en skovrådgård, og så havde man bygget videre på den, og så fik jeg til opgave at bygge videre på den. Nu taler jeg også en lille smule sådan om noget, der er rent. Altså det stof, vi har, fordi at arbejde med som arkitekt, det er jo også noget med penge. Hvordan kan man finde ud af det med disse penge, som altid er der? Og der sker det, da jeg fik den opgave, så var der lavet et program for forhånd. Nogle andre havde lavet det. Og så var der sat en pose penge på bordet. Og programmet kan man jo se, hvor mange kvadratmeter der er. Så dividerer jeg op pengene, og så er det rene vrøvl. Det kunne ikke lade sig gøre. Og så skulle vi skære funktioner fra. Og så blev jeg populær. Fordi jeg fandt på at sige til lederen, jamen I er jo sådan nogle skov, det er jo skovfolk, ikke? De er jo store og stærke og kan gå ud om natten. Og så sagde jeg, hvad med hvis vi strøg alle gange, alle korridorer? Fordi så kan I jo bare gå direkte ind i lokalerne, ikke? Det er 20-23% af arealet, der ryger ud. Pst. Og det tog de så i skolen et stort møde om og sagde, den er vi med på. Så røg der jo altså de der kvadratmeter præs, så dividerede vi en gang til. Og så blev det en lav pris, men det blev muligt, ikke? Og sådan nogle ting er jo helt morsomt, fordi også der sker det, at der kom der nogle fanden smukke rum ud af det, fordi vi fik lys fra begge sider. I stedet for, at man kun fik lys fra en side, og så var der en korridor, så fik du rum. Der er en bestemt konstruktion med en midterdrag og så ud, og så er der altså lys på begge sider. Og det har jeg jo altså mange gange. Det er noget, jeg til mine medarbejdere er irriteret over. At hvis de begynder at pive, at nu er der et eller andet, det er forfærdeligt. Men så prøv at vente. Prøv at vente den. Forbavsende mange gange, så kan en vanskelighed være noget, man kan bruge til at tilføre projektet nogle helt uventede kvaliteter. Altså, det er ikke altid, men ikke altid. Men det er ved at prøve, og jeg synes mange gange, at jeg har oplevet, at ved ikke at græde for meget, man ligesom sige, hvad kan vi så gøre, så kan man få noget ud af det. Altså jeg valgte det sorte, altså det er sort tag også med fordi at
det var i skoven, og med nogle eksperimenter, hvis vi lavede nogle flader ud i skoven og sådan noget, så viste det sig, at det sorte var ligesom det, der var mildest i landskabet. Ja. Ja, det viser sådan husene, hvordan de ligger. Den der hvide stribe, den er meget bevidst. Konstruktionen er, ja, der er billedvæg, der viser interiøret. Men her ligger en stor høj drage, og den går hele vejen hen igennem huset. Der er konstruktionen. Der ligger altid en drage midt imellem. Og så står der søjler ned igennem ret stor afstand, og så har man en stor frihed. Og ved at det er konstruktionen, så tegner man, så accentuerer man det ved at male den hvid. Og samtidig letter det jo hele bebyggelsen. Det er jo klart, at det letter ved, at det, i stedet for det er en stor gavl, så bliver den ligesom i to halvdel. Hele den der langsgående hævet, det er ventilation i taget. Og den der, de der små dueslag, det er ventilation af rummene. Og det er igen det der med, at nu skal vi have den forbandede ventilation. Men så kunne man bruge den til noget, og så tilføre huset nogle arkitektoniske kvaliteter, som jeg mener, at de der er. I kan se dem der, ikke? Der er den, og den er her, ikke? Og der er de der små. Man vil da meget nødvendig være foruden. Og det er indefra, det er noget, vi skal lave, ikke? Og så kan vi sgu lige så godt se at få noget smukt ud af det. Og her ser man det billede af kollegiet, med de der små udhæng, der hele tiden stikker ud. Og så er det et fælles hus. Det ligger som hønen med kyllingerne omkring. Men det er jo... Altså, udtrykket er jo sådan det der... Den robuste vams, hedder det vams, sådan en pels. Hedder det på norsk, en robust pels. Udvendigt må være den sorte... Og så ind imod kroppen, de sarte, hvide klæder, ikke? Det er sådan ligesom motivet. Kontrasten mellem det der kraftige sorte, og så indeni er det hvidt. Og så går det hvide lige ud igennem, og viser sig i vinduerne, og viser sig også i... Og jeg har fået en... Altså, den bedste kompliment, jeg har fået for det byggeri, som er ret stort nu, det er blevet endnu større. Vi skal endda bygge for 36 millioner deroppe nu. Det var nogen, der sagde til mig, jamen det her, det ser ud som om, det altid har ligget her. Og det er jo en, man bliver glad for at høre. Vi går hurtigt videre. Hvor længe har jeg talt nu? Ved I det? Hvad for noget? En og en halv time, jeg er hurtigt. Jeg skal nok få hurtigt færdigt. Hellerup Sognegård, en konkurrence. Vi vandt første præmie. Og det ser sådan ud. Så går vi videre. Det var meget specielt sted, fordi vi har en kirke liggende her, så skulle vi bygge her omkring. Stedet er Hellerup, lidt nord for København. Og der er det meget karakteristiske store gamle villaer, der er sådan nogle store kuber. Der ligger to etager kuber. Og der skriver jeg, det er en konkurrence, og handler altså om menighedshus og præsteboliger. Og at det, der hedder en sognegård, altså alle disse bygninger, der hører til kirken. Der skriver jeg her, apropos det er en konkurrence. Så længe jeg arbejder med en konkurrence, er alle arkitekturtidsskrifter gennem godt af vejen. Det er for mig meget, meget væsentligt. Jeg er glad for at læse om arkitektur, og der er ikke arkitekturtidsskrifter, men de bliver gemt ned i et pæneskab, lige så snart vi skal lave konkurrencer. Fordi der kan der altså ikke nytte noget at hugge lidt der, hugge lidt der. Der må man ligesom sige, hvad har du lært indtil nu, og så gå til den, ikke? Og så gør jeg det, at jeg har fået konkurrenceprogram i kroppen, som man siger, altså kan det uden at gå ud på stedet, og først der går man ud på stedet. Der var ganske bestemte ting der. Der var det pæretræ, som jeg ville bevare, og som var smukt. Det blev det så. Og der var
dette med, at hele byggeriet blev opdelt i volumener, som svarede noget i sin karakter eller i sin størrelse og proportioner til det, og sådan så de gled ind i det samlede. Det var meget vigtigt, at vi, i stedet for at der var sådan en grim vej, der gik rundt om kirken, så lavede vi sådan en plads med en mur omkring, som gjorde det, at i stedet for at man kørte ind i kirken og udenom, så kører man ind igennem en lille port ind på en plads, og så kan man bevæge sig i der. Det var sådan et motiv, og det er konkurrencetegninger, det er altså dem, der er afleveret. Der ser man muren omkring konkurrence, der ser husene bagved, og vi kan gå til det næste. En perspektiv fra en menighedsrådssal med det der vælvede loft, som så også blev til noget. Og en plan, som man ser her, det er menighedssalen, og så er der forskellige køkken og kontorer her. Men det, vi vil se, det der er en interessant ting, fordi den skulle kunne deles i tre, så bygger vi sådan nogle store murpiller ud, som så igen fra at være, hvad gør vi dog ved den foldevæg, ja, så får man altså nogle dræbepiller udenfor, som egentlig er ganske små. Det ser vi her med de der piller, der er der, og her har vi så salen. Men jeg vil ikke gå nøjere ind i det, fordi så keder I bare. Det går ikke. Så det er en ting, som jeg må nævne. Det er meget vigtigt at have, altså det er stadigvæk det der med planter og hus som en ting. Og der har vi sådan nogle espalierer i stål, og så plantet, sådan som man, når man er indefra, så kigger man altså igennem planterne, og lyset bliver meget smukt, fordi det kommer igennem planter. I sommer var det fuld og pragtfulde, sådan rosa klimacis, det var meget henrivende og fint, men det er igen det, at det er en del af huset. Og det er salen, som altså i hukommende den perspektiv fra konkurrencen, der er ingen folk på, men vi har altså det der bølgede loft. Og her ser vi planterne, både indvendigt og udvendigt, som en del af arkitekturen. Jeg fortalte det der med menighedshus. Altså menighedsrådet, de leger det ud, og det er lejet ud allerede nu. Og det lejes til de forfærdeligste fester, så det er det rene Sodom og Gomorra. Men så menighedsrådformanden siger, ja, siger han, ja, men vi tjener nu mange penge på det. Så det gik endda. Ja, vi tager det næste, og det er slut på det. Og så ved jeg sgu ikke rigtig, hvor længe vi kan blive ved. Jo, vi skal lige have Tyskland med, ikke? Det er Regensburg, hvor jeg lavede en konkurrence. Og det viser det gamle Regensburg, som er sådan med snæver og glæder og tårer og tårne og sådan noget. Og så kommer vi til et billede, forhåbentlig. Altså, vi, der var seks tyske arkitekter og en britisk arkitekt, og så en dansk arkitekt, som var meget, der blev inviteret til at deltage i den konkurrence. Og det var, der prøvede vi så at lave en by. Det er sådan en aks, der går ned igennem, og så er der et tår her, og så er der et andet tår her, og så er der noget grønning og sådan noget. Så er det sådan ret fortættet. Det viste sig mere til, at de gav det første præmie, men den bayerske lovgivning var lige så usmidig, og måske mere end dem, vi selv kender, og der skulle være lysafstande, og og det splittede det hele. Da vi så endelig var kommet der, så kom Siemens ejede det her op, ikke? Og så huggede de hele den del af det. Og så var jeg lige ved at gå fra det, men så bad de om, så sagde de, så begynder vi helt forfra. Og det gjorde vi så. Så det er sådan en akse ned igennem her, hvor der ligger lidt kraftige huse, og så ligger der forskellige bebyggelser ude omkring, der er stor butikscenter dernede. Men det, der var det morsomme ved det, det var, at de,
Vi havde sgu et fantastisk godt samarbejde. Det var altså det med Fyrstehuset. Der er et fyrstehus, der hedder Tornund Taxis. Og så er der byen Ringensborg. De var meget, meget. Så vi har bestemt alt om veje og beplantning og husenes placering og størrelse og form osv. osv. Men vi fik ikke lov at bygge det. Og derfor er det måske ikke blevet helt så vidunderligt. Jeg skriver, at jeg ser de mest gennemtænkte og velmenende servitutter og bestemmelser, kan ikke sikre den arkitektoniske kvalitet. Uden den gode arkitekt, så går det ikke. Og det er det, der er sket. Nu kan vi lige se. Der laver vi så sådan nogle modeller, som de så fik derned, og så skulle de tyske arkitekter så lave det sådan, ikke? Det var så meningen. Men nogle gange bestemte karakterer, de vandrette sprosser, og det meget glas, og hjørnevinduerne, og hele den måde. Og det ville de også gerne. De var så rigtig flinke at snakke med. Men her er så resultatet. Det er altså ikke præcis det samme, som svenskerne siger. men jeg tror, det hele får en karakter, fordi vi kan se... Vi kan se her, det er mod syd, hvor man ser de store højder bagved. Det er den der krumme bygning, og så kommer der jo disse store allerne igennem. Og det skal som nok få en vis karakter, selvom husene ikke er lige smukke alle sammen. Og så har vi et andet billede, den anden vej, ned mod nord. Igen har jeg lagt meget vægt på, at man, når man lavede disse akser, netop kunne se de store højder ude i landskabet. Den får man ligesom med ind i byen, vi har gjort. De tårne har vi jo antydet, men de var noget slankere, ikke? Og der var mere glas, rent glas og sådan noget. Men så følger de der altså troligt op, og det er jo meget rørende og udmærket, men den mangler det, ikke? Den mangler det, som er det. Må det ikke, jeg skal stoppe her og sige tak, fordi at I ville høre på mig. Hvad? Vil I se det? Altså under på gentagende opfordringer. Så får I det sidste med. Okay. Ja, det er et jo også sådan en ønskeopgave, en arkitekt for, hvor vi har sådan et vidunderligt terræn med havet herude, og så kommer der klitter og fortorvejen, og så er der skovbryn, og der har vi så lagt et sommerhus, og nu ser man det ikke, men det er altså det lange, lange, lange tag af lærketræ, og så altså to høje skorstene, og de høje skorstene er vigtige. At der er en bygherre, lærer sagt, der vil betale dem, ikke, fordi det koster noget at lave sådan nogen, som er så vigtige, ikke det? Det er afgørende, at de ligesom manifesterer huset der. Og jeg ser, at det er lærketræ, og nu er det taget i regnvejr, men lærken får jo, den, når den bliver lidt ældre, netop den her sølv. Og navnet er det der ved havet, så får den den der sølvskinnende, vidunderlige udtryk. Og patina. Og her er situationen, altså her har vi havet, og så kommer forstranden, så kommer klitterne, og så kommer baglandet med lyng, som er så smuk, og roser er der også, og så begynder skoven her, det mørke, og så er der en stor plantage, og de mennesker, der har huset, de ejer sgu hele verden, altså de ejer det hele. Og der skete det lykkelige, det er så morsomt, at der var en vej her, og så ville de jo bare køre ind her. Men så blev de der naboer, de blev tosset, og der blev ballade, og de ville ikke. Og så måtte vi lave vores egen vej, og så der er ikke vej herfra ned. Det er en å, der går her, en lille sti. Og det vil sige, at så skulle vi lave en det var helt tæt plantage, og så... Det var også pragtfuldt. Så gik jeg sammen med bygherren med sådan, og hans kone, og min egen kone,
med sådan en lang gul, vi har sådan nogle, jeg ved ikke, når de lægger rør, så er sådan nogle lange gule bånd, som er så lagde ned gennem skoven, og gik og kiggede, og så lagde vi dem sådan hen, og så hen, og så prøvede vi at gå af dem, og finde ud af, hvordan det var smukkest. Så kom bulldozerne og kørte det igennem, og så det jo forfærdeligt ud, ikke? En vandalisme uden lige. Halvandet år efter er det en lille hjulspor. En rimende gammel skovvej. Og der er det altså jo vigtigt, det der, jeg kalder the approach, at hvordan man kommer til et hus, og det er meget smukt, at man ser ingenting, og så kører man en bue ind her, man ser stadigvæk ingenting, kører det der lille hjulspor. Og pludselig her, så begynder man at ane, og så der, så ser man huset, ikke? Og det er en leg, ikke? Men hvad er livet, ikke? Hvad er livet? Det er jo de der daglige glæder, og hver gang man besøger det hus, så bliver man så glad over den oplevelse. Så det er vel nok værd. Og gøre. Skal vi prøve at se lige til planen? Altså ideen er, altså her har vi så skovbrynet, ikke? Og så lægger vi sådan det der lange tag hele vejen, som er meget, meget bredt. Og så har det den lille udbygning til udhuser og carport. Og under den lægger man faktisk fire huse, som er tunge, altså som er sat selv nok. Og det er et soveværelse, det er en stue, vinterstue, og det er køkken og bryggers, og det er et gæsteværelse. Og de er alle sammen gode, store, velproportionerede rum, altså smukke rum hver i sig selv. Man kan godt lide at være der. Jeg har været der en del som gæst, og der kan man jo, som sagt, være, ikke? Altså, det værste, jeg ved, er de hotelværelser, der er så smalle, som man kan sove i et skab inden langs væggen, ikke? Det har man jo. Men her er det et rum, som er smukt. Og mellemrummene er så helt åbne. Mellem her har vi så badeværelser, hvor der er skydedør der. Altså, de kan lukkes op hele vejen igennem, også her og her. Ideen er jo, at vores klima er så skiftende også ved vandet, så er det vestenvind, og så lukker man mod vest, og så åbner man mod øst, og så kan det være omvendt, så kan det være stille, så åbner man hele balladen, ikke? Om aftenen åbner man mod det. Altså det viser sig, at disse skydedøre, som kunne være et postulat, ikke? Det var sådan noget, at det var sådan en teoretisk idé, men de bruges hele tiden. Disse badeværelser hele sommeren, de er jo aldrig lukkede, de står jo åbne. Så man er i og for sig, når man bader der, så er man ude i fri. Her ude mellem granerne. Og det synes jeg, ja, er smukt. Det er et snit. Og viser det, altså ligesom hvordan man kan arbejde, også hvis jeg må sige det altså arkitektonisk og kunstnerisk med et snit. Vi har øverst har vi de der lærkebrædder, som går helt herud til, og de ligger på deres særlige spær. Og så skal der være pap, fordi vandet går igennem brædderne. Det ligger så her, og så løber det ned i min vandnæse ned her, så er der isolation. Og det vil sige, så er der et spær, der bærer her og går herud. Det er det store spær, og så er der et lille spær, der går længere ud, altså man ligesom har sådan en overlapning, ikke? Som er logisk og meget klar. Og det er også ordentligt udhæng, altså. Det er jo ikke pjat. Vi ser det næste, som er lidt mærkeligt, det billede. Jeg vil ikke prøve at vise det nu i dag. Nej, det var ikke det. Der var et med noget, man så undersiden af. Hvad? Er det væk? Nå, kom bare med det. Vi har ikke tid til det. Det er et interiør, hvor man må kigge fra det ene rum ud i det åbne spiserum og ind i det næste rum igen. Og der er det der pussy med, at man har sat håndvasken op på spejlet. Og hvorfor gør man nu det? Sikkert noget pjat. Men det er jo ganske morsomt, ikke?
Og jeg kan ikke lade være at fortælle, at da jeg sagde det til rørlæggeren, så sagde jeg, så vil jeg gerne have den der håndværk til at sidde midt på spejlet. Så var han, og det er klart, han måtte sige det. Så sagde han, det kan man ikke. Så sagde jeg, hvorfor kan man ikke det? Jamen, det har man aldrig gjort. Det er jo ikke klart det normalt. Og så sagde jeg, men nu prøver vi alligevel. Og så borede vi nogle huller i de spejle, og så var det ikke noget. Men det giver altså en fantastisk sjov, og det er jo lidt... Altså, man skal jo også have lov at more sig, ikke? Navnet, hvis det er smukt, så gør det jo ikke noget. Ja. Og her viser, hvordan, når man sidder i spisestuen, så... Det er på sådan en gammel svensk ovn, vi fik fat i. Den er så smuk. Med messing og luer og noget af det der. Men der kigger man blandt tagelsen, og omvendt kan man kigge den anden vej ud over klitterne og vandet. Så kan man lukke det hele op, så man stort set sidder udenfor, hvis vi er det. Ja, lad os se, om vi har mere. Det er, tror jeg, det sidste billede. Det var det, jeg fortalte om, når man har kørt af denne... Der er julespor, man kan se, hvor den gamle vej, ikke? Og den er altså lavet for 2 år siden. At når man så drejer om, så ser man ned, og så kigger man også lige gennem huset. Har de høje skorstene og kigger ud over havet. Jeg tror ikke, der er flere billeder, vel? Ja, men så vil jeg sige tak, fordi at I har ville have mig op og jeg ville høre på mig. Jeg håber ikke, det var for langt. Man har en fast kone, ja, i staten, og det er udmærket. Det er når du får opgave, ja, du er der den bygninger, som du har ansvaret for. Ja, altså de fine bygninger, staten ejer, dem skal jeg passe på. Så får man. Det gør jeg gerne. Vi kører tilbage til det Fredrik Kølstad, ja, ja, hvor vi kanskje skulle indføre en fadderordning for en del verdverdige bygninger her også. Skal Fredrik og jeg ta og snakke litt om, kanskje vi kan få en ordning her hvor kontoret kan skrive seg inn på en sånn fadderordning. Hvis jeg tenkte siden vi la inn på det kongelige, og så hadde vi Nils Ole Lund her. Ja, ja. Og han var litt sår fra at det var og gjorde mer av de danske skiløpene og slikt. Det skal vi ikke gjøre, for vi vet at du har vært på dansk og forstarrangører. Ja, ja. Utmerket skiløpene. Ja, ja. Jo, takk. Jeg tenkte på Krone der. Det er en skikkelig Holmenkollue. Nej. Ja. Det var jeg sgu nok sige. Skal jeg? Hvis du har nerver til det, så kan du pakke den opp. Skal jeg ikke tage den på nu? Jo, det synes, ja, det synes jeg, jeg skal. Det synes jeg, jeg skal. Det var sgu pænt af. Nu må vi jo se. Nu må jeg af med alt det her. Skal jeg hjælpe dig? Ja, det kan jeg ikke. Nu må jeg af.